Nu vil jeg fortælle jer om en dreng, der hedder Gunnar. Gunnar er 8 år, og hans forældre synes ikke, de skal blive ved med at køre ham til skole. Nu skal han selv til at gå. Gunnar er lidt bange for at gå i trafikken, fordi der er så mange farlige ting, han kan møde. Bilerne kører stærkt, store brølende lastbiler suser forbi, og de hurtige knaller, der gasser op, så det gør helt ondt i ørerne. Gunnars forældre har bestemt, at han selv skal gå i skole fra i morgen. Gunnar har helt ondt i maven over det. Da lyset er blevet slukket, og Gunnar skal sove, ser han de farlige ting i trafikken for sig. Men Gunnar falder hurtigt søvn alligevel. Næste morgen skal Gunnar afsted, og han er noget nervøs, da han står med skoletasken på ryggen. Nu gør jeg det, tænker Gunnar. Mor og far har fortalt Gunnar om nogle ting, han skulle huske i trafikken. Men hvad var det nu, det var? Gunnar klør sig i håret. Han kan ikke rigtig huske alle de færdselsregler, mor og far har fortalt ham. Nå jo, hvad var det nu, de har sagt hende i skolen om trafikkens sikkerhed? Man skal gå på fortovet. Man skal gå i den rigtige side af vejen. Man skal kigge sig for, når man skal over vejen, til højre og til venstre. Og man skal holde øje med alle de andre, der også er i trafikken. Gunnar gik og tænkte på alle de færdselsregler, han kendte. Da Gunnar gik i sine egne tanker, kom en knallert susende forbi. Py, man skal godt nok huske at være opmærksom på lydene i trafikken. På vejen til skole skulle han over cykelstien for at komme over vejen. Lige i det Gunnar trådte ud på cykelstien, kom en cyklist. Cyklisten brændtede op og skældte ham ud. Undskyld, sagde Gunnar. Han skulle vist have kigget sig ordentligt for, inden han gik ud på cykelstien. Gunnar kiggede sig for til højre og til venstre og gik over vejen. Da han var tæt på skolen, skulle han krydse indkørslen til en parkeringsplads. Her kom mange biler kørende, og de kørte stærkt. Skolepatruljen var gået ind, så Gunnar skulle lige kigge sig for at gå forbi, inden han kunne komme over til skolen. Han kiggede sig til højre og venstre. Nu kom der ingen biler, så Gunnar begyndte at gå. Men pludselig kom der en bil. Den havde Gunnar slet ikke set. Gunnar måtte løbe for ikke at blive ramt. Nu var Gunnar endelig kommet til skolen. Gunnar satte sig på sin plads i klassen. Han tænkte over alle de ting, han havde oplevet på sin vej til skole. Han havde egentlig lært mange ting om færdsel i trafikken. Godmorgen, sagde Gunnars lærer. Læreren spurgte Gunnar, hvordan hans første gåtur var gået. Gunnar kunne fortælle hele klassen om, hvilke farer han havde mødt på sin vej, og om hvad man skal være særlig opmærksom på i trafikken. Klassen klappede af Gunnar, og resten af dagen blev Gunnar kaldt Gå-Gunnar, fordi han var så god til at passe på sig selv i trafikken. Og læreren skrev endda hans navn op på tavlen. Gå-Gunnar. Klassen klappede endnu en gang. De var rigtig glade for, at Gunnar havde haft en god gåtur til skole. Husk, du også skal passe på dig selv i trafikken, ligesom Gunnar.